Hej og velkommen til denne video. I dag der skal vi prøve at sætte nogle cargo-lygter på. Det her er der nogen, der har spurgt om, jeg vil lave en guide på, og selvfølgelig er det. Når I åbner, jeg skal nok lige smide et link nede i beskrivelsen, så downloader I bare lige her, og så får I sådan en folder her, når I har udpakket den. Og så herinde, så når I åbner den der, så kommer den til at se sådan her ud. Og så skal I bare skrive det ind i, ind i XML'en. Nu vil jeg lige vise jer det. Vi tager lige en new mod from game, en Puma. Og så siger vi Puma der. Yes. Ændrer vi lige her. Der. Og Puma. Yes. Sådan. Og så fjerner vi lige lyset. Sådan. Og så publish mod. Test. Og så skriver vi Puma cargo. Og så kan vi lige ændre navnet her. Og så lige her kan man ændre hvor meget den skal koste. Og det her, det er hvor at den, altså hvor den er henne inde i spillet, og det er tractors og så medium. Der, og så skriver vi fs og så underscore, 19 underscore, tror jeg det hedder. Og så Puma, og skriver bare cargo. Og så gem. Og så lukker vi. Så åbner vi. Og så jeg plejer bare at slette det der, så extract, hvis man siger extract here. Og det vil jo sådan der. Se, det er det samme som der er inde i. Og så sletter man bare den der. Godt. Og så den der map. Så kopierer man det der inde i den map, man har udpakket og downloadet. Og så siger man Ctrl-V. Sådan. Så den inde i. Så åbner man den Puma, vi lige har lavet. Og så siger man create, camera, view, camera. Sådan der. Det var den forkerte. Sådan. Vi vil gerne have 2 lygter til at sidde heroppe. Så siger man create, transform group. Og CAR, cargo. Cargo. CAR. Godt. Og så siger man create, transform group en gang til. Så siger vi C1. Godt. Ctrl X. Sådan. Og så siger vi importere. Og så hælder cargo. Og Ctrl X. Og så siger vi Ctrl X. Og så op i under cabin suspension. Og så ja, bare smid den derind under. Sådan. Og nu er det så vigtigt, I stiller jer ikke på beslaget, den lukker vi, men C1, som I har lavet, fordi at ellers så går det fuldstændig i kage. Og så skal vi bare have placeret dem her. Og så siger vi Ctrl D, når vi synes det er der den skal være. Og så ændrer vi lige navn til 2. Og så fjerner vi det minus der. Og så sådan der. Og så, fordi nu, hvis vi tænder lygterne bare nu, så vil det første normalt lys, så vil ringene starte. Og så vil dem her
Og så når det er langt lys foran, eller arbejdslys, så vil dem herinde lyse. Men de lyser ikke rigtigt. Det skal vi have gjort noget ved. Så finder vi lights. Default light eller static lights. Vi tager static lights. Nej. Det var den forkerte. Default light, det var den her. Nej, work light. Undskyld. Og så tager vi height. Nej. Jo. Height. Control C for at kopiere den. Og så sætter vi den ind under cabin suspension. Og så gør vi ligesom, vi ændrer lige det her til W1. Og så sletter vi alt det her, ligesom vi gjorde i sidste episode. Sådan. Så er alt standard. Og så vi drejer lige den her 180 grader. Så vender den om. Og så sætter vi den bare lige i lygten. Og så her også, der kan man også bare ændre farven, alt det man vil. Så skal vi lige se. Så kan man jo selvfølgelig bare placere den lige der, hvor vi vil. Men vi vil gerne have den til at være lige i lygten. Så. Og nu skal vi have lights frem. Så kan vi se, nu lyser der lys ud. Det vil vi gerne have til at pege lidt ned. Og så går vi op under lights. Og så siger vi, den der, den skal være lidt kraftig, så den skal lyse 30. Og så farven der, ja, det er egentlig fint nok. Og så kan vi sige, den skal være 3, sådan kraftig. Og så der, det man ændrer her ved range, det er hvor langt frem den skal lyse, det er ikke hvor kraftig den er. Så sådan der. I skal passe på med at gøre det for kraftigt, så bliver det også bare træls. Så siger vi Ctrl D for at duplikere. Og så siger vi 2, og så et minus på her. Man kan også sætte et minus på, så hopper den lige over på den anden side. Ja. Og så nu skal man gøre noget lidt mærkeligt. Så går man ind under og åbner de der 2. Og så skal man faktisk slippe. Det er lidt mærkeligt. Men det skal man. Så gemmer man. Og så... Nej, det var ikke den. Jo, det var det, men den skal bruge lige om lidt. Og så åbner vi Pumaen XML. Sådan. Edit with Notepad++. Så går vi ned under Shared Light. Og der skal vi kopiere den her. Ctrl C. Så sætter vi den ind her. Og så skriver vi. Nu skal jeg lige huske. C1. Var det stort eller lille C? Det var stort C, godt. Sådan. Og så kopierer vi ned. Og så gør vi lige sådan her. Og så skriver man H.E. Hella Cargo. Og så skråstreg cargo .xml. Og nu skal jeg lige... det kan jeg jo gøre senere. Og så skal man egentlig bare slette den her. Så tjekker jeg lige, inden vi går ind i spillet, og ser om jeg har gjort det rigtigt i en anden traktor, jeg har lavet det i. Og så skriver vi 2. Så... Hvis vi har gjort det rigtigt nu, så vil den lyse, altså hvor der ikke kommer lys i, men vi vil gerne have det lys i, som gør, at, ja, det lyser ned på vejen, så skal vi have det her på, og det er, så skriver vi W1, W1,
Og så kan jeg ikke huske, om det også var lille eller stort. Det var lille. Godt. Og så siger vi Ctrl C. Og så ændrer vi bare det her til 2. Sådan der. Og vi ændrer så det her arbejdslys foran. Godt. Og så gemmer vi. Og så skal vi ned i 3D mapping. Ctrl C. Sletter vi lige det der. Og vi sletter lige det her. Så skriver vi C1, som vi også skrev ovenover. Og så kopierer vi lige det. Ctrl C. Og det sætter vi lige en 2 gange mere. Så skal vi bare lige ændre det her til W2 og W1. Sådan. Og så lige til 2. Sådan. Så skal vi til at have noden. Det er nemlig index path. Og så siger vi kopier. Og så den. Kopier. Og så den. Kopier, det er Ctrl C, og sæt ind, det er Ctrl V. Kopier, Ctrl C, og sæt ind, Ctrl V. Og så gemmer vi. Nu skulle det meget gerne virke. Nu hopper jeg lige hurtigt over i en anden traktor og kigger. Så jeg er tilbage lige om lidt. Det var fuldstændig rigtigt, det vi havde gjort. Så vi gemmer. Godt. Og så trykker vi bare ud. Sådan. Og vi så skal vi nu huske at sige view, outdoor, og så camera og delete. Godt. Og så gemmer vi, og så lukker vi. Så skal vi lige ud af den magnum, jeg var inde og kigge i. Og så siger vi der, og så add og zip, og så der. Og så ændrer vi lige hurtigt navnet her, det glemte jeg at skrive lige før. Så skriver vi FS19 Puma Cargo. Sådan. Så siger vi Ctrl C, dokumenter, MyGames, F17, Mods. Og så bare Ctrl V og sætter den ind. Så skulle den meget gerne virke. Vi skal selvfølgelig lige hurtigt ind og teste. Så er vi kommet ind i spillet, og vi skal selvfølgelig lige prøve at se, om den vil. Vi skal lige finde den. Jeg har lavet nogle stykker der, og lygterne de sidder på heroppe. Og vi skal lige have den til at se lidt fed ud. Sådan, og køb. Og så prøver vi lige. Og det virker. Det var simpelthen det for denne video. Hej.